Klokken er 7:30 i Rømø Havn, og om lidt venter en tur ud på havet omkring Rømø. På havet skal der fanges hesterejer, eller også kendt som rømørejer, hvilket er en delikatesse, som kun kan smages få steder i Danmark. Jamen, vi er jo ombord HV16 Katarina, og det er min søn, der ejer den. Når jeg er ombord, så er jeg godt nok skipper. Det er en aftale, dengang han købte til at jeg skal ikke ud på dækket. Skipperen Pau på fiskekutteren HV16 håber på, at vi med lidt held kan fange nogle rejer på trods af det gode vejr. Altså det gør til rømmerejer, det er specielt, det er jo til de er mest i Vadehavsområdet. Altså ned langs den tysk og hollandsk kyst, ja, det er faktisk også engelsk og belgisk kyst, der fanger de dem helt ned til. Og så den del af det danske Vadehav fisker vi dem også jo. Men de bliver eksporteret mest af dem, eller det er faktisk ikke noget dansk opkøber. De er svære at finde i Danmark. De bliver solgt i Tyskland, Holland og Frankrig. Og så er det specielt ved den der, til de skal håndpilles. Det findes ingen maskiner, der kan pille dem. I hvert fald ikke med nok udbytte. På dækket arbejdes der lige nu på højtryk for at gøre klar til dagens første træk. Efter kort tid er bundtrawlerne sat i vandet, og nu skal skibet trække den såkaldte bundtrawler, som består af nogle hjul, som kan køre hen over sandbunden, samt et stort net, som fanger rejerne, når de svømmer tæt på bunden. Prøver vi et andet sted, eller? Ja, vi prøver at sejle lige op i gamle hundehul, så prøver vi det der. Så tager vi slæv ind i det der. Men altså, som sagt, når det er lyst, hvis det skulle være noget, så skulle det være her, jo. Okay. Ikke? Fordi lyst, så skal vi helst have noget grumsevand, jo. Grumsevand? Grumsevand, altså når skieren vand. Okay. Ikke? Men når vinden er så stille som nu, så er det næsten umuligt at finde, jo. Ja. Så er der nogle kanter, hvor der står noget strøm på, hvor vi kan risikere, at vi kan fange dem. Så det er lidt, det skal vi helst være om natten, jo. Ude på dækket var der desværre ikke for meget fangst i første træk. Andet træk er nu færdigt, og denne gang lidt flere rejer. Men langt fra lige så mange, som når Pau og hans besætning tager ud på en fisketur om natten. Pau fortæller også, at når forholdene er helt rigtige, så kan de sejle i over 36 timer, hvor de kan få en stor fangst med hjem til havnen på Rømø. Skal jeg lige se, hvor det skal. Vi må fange alle de rejer, vi vil, jo, normalt. Men mindre til fabrikker, de siger, jamen, nu har vi nok, nu giver vi ikke have flere. Selvom rejerne allerede bliver kogt og sorteret på båden, så de næsten er spiseklar allerede, når fiskekutteren sejler i land, skal de alligevel på en lang tur sydpå for at blive pillet i lande som for eksempel Marokko. Hvad kan du bedst lide? Rømmerejer eller almindelige rejer? Almindelige rejer, det smager som det vand, vi koger dem der i. Ja. Det er klart, det er rømmerejer. Det er ikke... Hvad forskellen? Smager det mere af hav, eller...? Det er til rømmerejer, de har en krydret smag. Altså det er, hver rejer har sin egen smag. Så du siger, du har et franskbrød med rømmerejer, så får du en oplevelse for hver eneste gang, du ved i... Altså for hver mundfuld. Ja, okay. En anden oplevelse. I forhold til det der fjordrejer, og har vi ellers. De smager bare det vand, de bliver kogt i, og så det er sådan en gummi-ting. Der er ingen tvivl om, at Rømø-rejen er at foretrække for de lokale her på øen. Og skulle man selv ønske at smage på rejen, kan man i den lokale havnerestaurant og fiskeforretning købe Rømø-rejen.